Så I laver mere damage, hvis I slår på den. Ja, godt var det. Jo, det ser bedre på meteret. Jeg havde bare med en, der kender sin crowd. Ja, ham der er præsidenten. Han har spillet PvP, ham der er stor PvP-spiller. Har du nogensinde prøvet at fucking blinde din kidney, altså? Det er blinden. Det er bis. Det er mit move. Jeg suspekter den aldrig. Det er godt. Nå, på sprit. Hins mon et. Den sule sig ikke tøgt. Der kan vi bære. Kommer ud her. Klar på spread. Kommer Marx her. Barrieren mangler lige en lille smule. Lars. Team 2. Tyks Tiger. Undskyld ikke tyks. Smukt. Ja. Jeg er trøller. Jeg kommer ikke ned. Yes, det er fint. Vi burde have damp nok til det. Det var lidt mere damp, den her første. Ja, jeg står lige hurtigt. Jeg kan jeg ikke, fordi jeg spiller fucking kort. Det er fint. Oh my god. Barry er væk udenfor. Får I, får I klaret det nedenunder? Det burde vi. Åh, oh, no. Ja, vi er fint, vi er fint. Mads var rigtig useless. Vi nakker den over på os. Yes. Lige før vi ikke gjorde det. Nej, det er vi ikke. Vi får de 100. Det er fint. Ja, ja. Så må vi ramme 69% den her gang. Ja, jeg tænker, at den må starte ved at være der. Hvad smør får vi faktisk noget under, vil jeg mene? Kan I komme ud? Det var godt stand, du lavede der, Volley. Ikke blive kort. Ja. Fordi der var 10% mere damage, når jeg stander. Light spread her. Hvad siger to til? Næste. Badenings. Ind og APR. Monster Soul her. Mose. Jeg har Huge Aelos. Der er til Spread igen. Darkness on the boss. Hvad kan man have til? Rally nu. Vær klar til stand. Jeg skal være her. Der er på Monster Soul her, Alman. Godt arbejde, yes. Kæft et push også, mand. Hjælp hængeren. Starts ud.
Jeg er på Kings morgen. Kommer Kings morgen her. Listen, yes. Lad os ud her, vær klar på bagen lidt, Mike. Ja. Yeah. Starts ned ude nu, og så stakker op her. Lad os få start. Ja. Jeg skal nok lige holde stående her. Fint. Kom ud til en barrier her. Alle mænd er udenfor i den her. Lad os ud. Yes. Næste højre. Ja. Pas på boss movement. Oh, det er også vigtigt, at vi ikke rykker bossen. Ja, det er virkelig. Jeg kunne stå inden, men... Ja. Lille barrier op her. Nice, godt arbejde. Nak midten først. Ja, på team 2 lige om lidt. Team 2 her. Der er noget resetting. Ja. Der er en bag efter tanks. Come on. Vi er godt nedunder. Ind i barrier udenfor. Yes! Pas på den der star ved EP-kro. Barrier er nede udenfor. Vi går på bus. Sek. Ratsnik. Jeg er godt. Og fokus reflection setting. Kommer intermission om lidt. Bare til næste. Den skal bare væskes. Bare fyld tanks. Husk, vi skal over til gule, drengene. Ja. Bare kom til gule, masser af tid. Min salvepæt, eller skal bare fyre den, når det passer? Efter... på second at, second at. 12 på lust, 12 på lust, 12 på lust. Ikke brug endnu. Lav en speedy melee her til første væg. Vi skal måske lidt mod højre her, tanks, I ser det. Muren her. Pas på den. Pas på, kære, du har fucking tomme brugere. Nu er yes. Nej, hvorfor? Axol. Fint. Kan vi res? Ja, res også sådan set, det er sådan næste, ikke? Jo. Hvad er buffet? Vi ser lige, hvor moon kommer. Kommer lige om lidt. Mod rank. Selv her. Ikke gå mod rank, okay. Okay, rally. Og darkness under boss. Og så kommer der en mur til os her. Masker her. Kommer en mur til os. Ja, mur mod os. Alle mand på monstrosity main target. Move. What's it? Vi kan. Vi kan prøve. Jo, det kan vi. Vi kan lige få lov at prøve at løfte. Det er fint. Ja, det er fint. Ikke lige stå lort her. Ikke stå ind i bossen. Ikke midt, det var sådan. Ikke gør det bossen. Okay. Til herinde. Hvad er det? Hvad er den her sol, og så kig hvad der eksploderer fra den. Ja. Vær klar til at klæde dem lidt. Vi kan tage en Solora Mastery. Jeg brugte den, da vi var ved at dø derinde. Okay, det er fint. Spread. Jeg kan køre mine CD's på den her. Max her, spread ud her, og så vær klar til gruppe 1, clear med det samme. Gruppe 1, choke, den stule, tier, mespe og Ratsnake, clear her. Gruppe 2 går i gang med at clear nu. Yes. Jeg har et res. Bare brug det. Gruppe 3 clear her. Jeg bruger det på Pierre. Bruger det på min Pierre. Gruppe 4 clear her. Pas på stars. Pas på stjernerne. Og sidste gruppe her. Gruppe 5 her. Stjerner må ikke gå igennem. Okay. Jeg drikker. Ja, stakker bare en boss. Er der en, der kan tage resen? Ja, vi har ikke flere, vi har ikke flere. Nå, okay, den er bare bokset på en. Ja, der er Dukes rally her på den her hopebreaker, der kommer nu. Vi skal bare en stack, skal vi ikke? Eller hvad? Jo, vi stacker på hopebreaker, så spreader vi bagefter på marksene. Ja. Yes, nice. Spreader her. Jeg kan godt overleve ikke at klæde en spiller. Vær klar til at gruppe 1 clear her. Stop. Gruppe 2 clear her. Klar til
Gruppe 3 clear her. Cut igen, hvis I har. Gruppe 4 clear her. Pas på stars imens. Pas på stjernerne. Gruppe 5 clear her. Og så stikker vi op under boss. Og det her, det bliver Bumpus Link og Sanic Rally. Jeg bruger alt. Jo. Yes. Hvornår er det, vi skal blive til? Og vi kan ikke komme til. Vi kommer ikke til det. Det er først på næste. Vi skal bare ja, og det er slutningen af næste. Også, ikke? Det er slutningen af men vi bare overleve her. Brug alt, hvad I har. Tryk på det hele. Headstone her på det hele lortet. Og så er spredt på Max her. Det er bedring. Godt arbejde. Bare dræb, plader med. Bare lad være at løbe ind i en anden her, så er vi godt. Ikke, der er ikke nogen grund til at clear. Skal heller noget hoppe større. Hvad er det, de drenge? Aldrig været nemmere for drengene, jo. Er det bare det, eller hvad? Er det bare det, eller hvad? Ja, let's go! Du skal dø, jo! Fucking nice, man! Very nice. Fuck, man! Yes! Okay, no tier, but we take that. Yeah, that was a good pull for me. I did good then. Good shit. That's a very good good performance. Okay, Mick. Oh my. Jeg har jo til at take those conduits. Any Hvad skal der ske for man ikke kan blinke igennem folket? Altså jeg sprang mig selv i luften ud ved siden af Mickey. That's good. Nice pump. Det er